jeg synes netop den der at vise eksempler på, hvordan er det så med at dyppe fingre i sand. Det er jo perfekt, fordi det går op for en. Gud, har jeg ikke gjort det bedre? Eller, altså, det ved man jo ikke i hverdagen. Eller tørre på tøjet, det gør man jo. Det gør jeg da også selv. Og det er jo ikke super smart. Og det gik da op for os alle sammen i hvert fald. Jamen, altså, det skulle meget gerne være noget, som bliver sådan implementeret i deres hverdag, så de hele tiden altså, ikke tænker over, men bare gør det. Altså, jeg synes, ideen om at have en person max, så man hele tiden bare snakker om max, så ved vi jo alle sammen, hvad det handler om. Det synes jeg var rigtig fint. Så jeg tænker, det er noget, der skal ind jævnligt. Altså, udfordringerne er jo, at man altså, som barn, så har man for travlt. Det skal gå hurtigt, når man har fri. Til frikvarter, så skal man ud og lege, og så får man måske ikke altid lige vasket fingre, inden at man spiser, eller inden at man skal ud til frikvarteret, eller efter frikvarteret, når man skal ind til time. De ville jo alle sammen gerne se det, når man kunne tage en creme på, som kan synligt vise, at der sker noget på hænderne. Og det lyser, og nej, prøv at se. Og den der iver for at være med, er jo fantastisk. Og det er også der, man gerne skal hen. Og at de kan se, okay, det her, det er altså spændende. Og vi kan se, at der sker noget, når vi gør det på denne her måde. Men vi kan så også se, at hvis vi vasker hænderne på en anden måde, så sker der noget andet. Vi havde en periode, hvor der var rigtig mange syge her på stedet. Og så havde vi hængt sedler op på toilettet, der stod husk at, og så hvordan man skulle. Og det hjalp faktisk, altså. Vi havde væsentlige fremskridt i forhold til, at børn kom hurtigere i skole og ikke blev så hurtigt syge. Så det er jo noget, der er rigtig, rigtig vigtigt.